Her er to primitive løsninger, som jeg lige har lavet. Jeg har manglet min mus, så de er blevet yderst primitive. Men det er lige med de to tagløsninger, jeg snakkede om tidligere i dag. I kan se, hovedskuret ligger her, eller hovedhuset ligger her på grunden, som jeg har tegnet ind her. Og så er skuret selvfølgelig en lille smule fortegnet, kan jeg godt se, en lille smule stort. Men det er de to tagløsninger, jeg snakker om. Der er sådan en A-løsning, øh, hvor man kunne lave, hvor man kan lave dørene vil være oplagt på de to sider her. Og det samme her, at dørene er oplagt herover. Men I kan se, at tagløsningen herover er, hvor den hælder en vej. Det er det såkaldt halvspær. Så herover der løber vandet kun af i den her retning, og herover der løber vandet så af i begge retninger. Det her det er den type, som Claus har fået. Men vi vil egentlig sagtens skulle løse problematikken med at lave skuret på den her måde. Når det er. Vi vil måske nok foretrække den her, fordi det er det, vi har prøvet. Men ønsker I det på en anden måde, så kan det lade sig gøre. Så gør vi det. Her der er, hvor jeg har vendt det samme skur på den anden led, hvis I vil have det. Men I kan jo lige tænke over, om det skal være, hvilken tagløsning I skal have. Det er noget, vi skal vide nu, og så kan I bare sådan, hvad kan man sige, løbende finde ud af, om vi vil have vendt skuret på den ene eller den anden måde. Og så rykke den ned til så den står nede ved de 2,5 meter fra hjørnet af det. Men det er jo lige sådan en kort præsentationsvideo af de der tagtyper, som vi lige skal beslutte jer. Så et grundmål på taget, som jo var de der 10 kvadratmeter, men præcis hvordan I vil have taget. Det kunne jeg godt tænke mig snarest muligt, og så hældningen, altså størrelsen kvadratmetermæssigt på det samlede, og så hældningen. Størrelsen og hældningen må gerne kigge på.